Hej, jeg hedder Martin, og jeg er fysioterapeut her på Aalborg Rygklinik. Nu når du får en diskusprolaps eller en anden skade i ryggen, så er det meget vigtigt, at du holder dig fysisk aktiv, mens du heler, og her vil jeg forklare hvorfor. Det jeg har tegnet her bag mig, det er fibrene i bruskskivens væg, og nu når du får en revne i dem, så der opstår en diskusprolaps, så det første, der skal ske, det er faktisk, at det materiale, der er gået i stykker, at det bliver fjernet. Det bliver simpelthen spist og nedbrudt af kroppens immunforsvar. Derefter så skal der jo bygges noget nyt materiale op, og det sker ved hjælp af sådan nogle store fabrikker, sådan nogle store celler, der bliver lagt ned i hullet her. De går i gang med at bygge noget nyt materiale op, og det materiale det bliver designet til at klare de krav, som det her det bliver udsat for lige nu. Og det vil sige, at hvis du ligger hjemme på sofaen lige nu med en diskusprolaps, der er ved at hele, så de fabrikker, du har i gang med at reparere, de designer nogle nye fibre, som er velegnede til at ligge på sofaen med. Hvis du hellere vil have nogle fibre, hvis du hellere vil have noget materiale, der er designet til at gå på arbejde, til at løbe en tur, til at spille badminton eller arbejde ude i haven, så skal du faktisk i gang nu. For det du stimulerer dem til, så det er at bygge noget materiale op, der ser ud ligesom det, der var der i forvejen og er lige så stærkt. Hvis man venter for længe med at blive fysisk aktiv, så de her celler ikke rigtig bliver stimuleret, så ved vi fra undersøgelser, at vi bygger sådan noget filtret materiale, noget arvæv. Det kunne se sådan her ud. Det kan selvfølgelig trænes op bagefter, men det er noget bøvl. Vi ved også, at de folk, der tidligt kommer i gang med at være fysisk aktiv, de slipper hurtigere af med smerten. Hvis du ligger der på sofaen og har meget ondt og tænker, at det er ikke muligt for mig at være fysisk aktiv, jeg kan ikke spille badminton, jeg kan ikke gå på arbejde, så er løsningen det er at gå i gang med en lille smule. Start med lidt i den her uge, og næste uge der gør du en lille smule mere, og ugen efter gør du lidt mere endnu. En forsigtig tommelfingerregel, du går frem efter, det er, at hvis du får mere ondt af at gå lidt ud i haven eller spille en lille smule badminton, jamen så længe de smerter er faldet til ro inden for et kvarter 20 minutter efter, så er der ingen fare på færre, og så må du gerne gøre en lille smule mere i ugen efter. Hvis du har brug for noget rådgivning om, hvordan du finder balancen mellem, hvor aktiv du skal være og hvor meget du skal hvile, eller du har brug for nogle øvelser til at træne det her materiale op igen, så er du velkommen til at bestille en tid hos mig. Tak fordi du kiggede med her.